Her i Fremad Bil & Nykøbing, der har vi Toyota, Hyundai, Citroën og Opel. Og de har hver deres hus, kan man sige, så man kan få den ægte oplevelse af det enkelte mærke. Vi har rigtig mange kunder, som gerne vil have den her tryghed i deres bilejerskab. Og der har vi udviklet det her, der hedder vores serviceaftaler, sådan så man kan have sin bil trygt og sikkert i rigtig mange år. Det betyder simpelthen, at man betaler det her faste beløb hver måned, og hvis der er nogle ting med bilen, så kommer man bare med den, og så finder vi ud af det og får lavet det. Vi åbner om lørdagen, både i salgsafdelingen og på værkstedet, fordi vi blandt andet har en masse sommerhuskunder, men vi har også mange pendlerkunder, som ikke bruger deres bil om lørdagen. Der har vi også vores erhvervskunder. Så skal man ikke undvære sin erhvervsbil i hverdagen, hvor den skal ud og tjene penge.